Mr. D. Objective Easy is ours now. Hvorfor kan jeg ikke bygge det lort? Åh, man altså. Battlefield er retarderet. Er decideret fucking retarderet. Jeg kan ikke se den. Nej, jeg kan ikke se den. Got eyes on trouble there. Nå, hvad får du af ved at opdage den? Nej. Ah, der er to. Ah, men de er ulækre, de ligger i den mark, altså. De er så ulækre. De ligger bare og venter. Der er en fed. I'm fucking dying here! Medic! I'm dying! Please, I need help! Objective Fox is ours. Yeah.